Iran. Iran ligger i Mellemøsten med nabolandene Afghanistan, Pakistan, Irak, Tyrkiet, Turkmenistan og Aserbajdsjan. Landets lokale navn, som på dansk betyder den islamiske republik, men på dansk kalder vi den bare for Iran. Landet har et areal på 1.650.000 kvadratkilometer og et indbyggertal på 68.700.000 indbyggere. Hovedstaden hedder Teheran, og befolkningen består af 51% persere, 20% aserbajdsjanere, 11% kurder, 3% araber og 15% af andre kulturer. Dertil er sproget primært persisk, men der tales også arabisk samt iraniske sprog som kurdisk og tyrkiske sprog som aserbajdsjansk. Religionen er fordelt på følgende måde. Shia-muslimer står for 89% af befolkningen, sunni-muslimer 9% af befolkningen, mens kristne, jøder og andre trosretninger er 2%. Møntenheden hedder rial, og BNP'en per indbygger blev i 2007 målt til 1.962 US dollars. Levetiden for mænd i 2007 var 69 år i gennemsnit, mens det er 72 år for kvinder. Iran, som tidligere hed Persien, er en republik i Vestasien. Iran er blandt de folkerigeste lande i Mellemøsten. Landet har nogle af de verdens største olie- og naturgasreserver og ligger strategisk godt placeret nord for den Persiske Golf. Navnet Iran kommer af middelpersisk Iran og betyder de ædles land. Iran er en af regionens stormagter. Indtil den islamiske revolution i 1979 var Iran sammen med Israel USA's hovedallierede i Mellemøsten, men efter etableringen af pressestyret ser USA og store dele af den øvrige verden Iran som en strategisk hovedfjende. Iran anklages blandt andet for at støtte Hizbollah i Libanon samt flere terrororganisationer i regionen. Udviklingen af atomreaktorer i landet har isoleret det yderligere. Landets økonomi er stærkt afhængig af den enorme olie- og gasproduktion, mens udviklingen i de øvrige sektorer er gået langsomt under pressestyret, blandt andet under indtryk af landets udenrigspolitiske isolation. Irans forfatning. Den islamiske republiks forfatning er fra 1979 med ændringer fra 1989, som blandt andet afskaffede statsministerposten og styrkede præsidentens position. Forfatningen fastslår, at islam er samfundets grundlag. Den lovgivende magt ligger hos den islamiske rådgivende forsamling, Majlis, hvis 270 medlemmer vælges for en 4-årig periode ved direkte almindeligt valg. For at sikre, at lovforslagene er i overensstemmelse med islamisk ret, skal de sende til rådets forfatningsbeskyttelse, der består af 12 medlemmer, hvoraf 6 udpeges af det religiøse overhoved og 6 af dommerstaden. Et ekspertråd på 83 medlemmer, eller klerialer, skal blandt andet afgøre, hvem der skal være det religiøse overhoved. Den udøvende magt ligger hos præsidenten, som vælges for en 4-årig periode ved direkte almindeligt valg. Præsidenten udnævner ministre, men i sidste instans underordnet den religiøse leder. Irans økonomi. Under Ayatollahs ledelse strammede præstestyret fra 1979 kontrollen over økonomien gennem en nationalisering af de store industrier, af vigtige dele af udenrigshandlen samt af den finansielle sektor. 8-årskrig mod Irak og faldende oliepriser førte i 1980'erne Iran ind i en periode, der var præget af økonomisk stagnation, stigende arbejdsløshed og høj inflation. Efter Ayatollahs død i 1989 gennemførte præsident Hashemi Rafsanjani en vis liberalisering af økonomien, og en udbygning af blandt andet agroindustrien og den kemiske industri blev opprioriteret i et forsøg på at diversificere økonomien. Iran er meget afhængig af udviklingen i oliepriserne og måtte hen mod slutningen af 1970'erne konstatere store underskud på betalingsbalancen med gældsætning til udlandet som følge. Under
Ayatollahs styre holdt landet sig fra internationale kapitalmarkeder og søgte at opnå overskud på betalingsbalancen gennem importreguleringer. Genopbygningen efter krigen har forstærket behovet for en genåbning mod den vestlige verden. Endnu udøver staten dog kontrol over økonomien, blandt andet gennem ejerskab af oliesektorer, importsanktioner og de seneste års stigende oliepriser har nedbragt udlandsgælden. Økonomien er i vækst, men arbejdsløsheden og inflationen ligger fortsat over 10%. Den udbredte fattigdom nødvendiggjorde støtte blandt andet af fødevarer, som belaster statsbudgettet. I 1995 iværksatte USA en økonomisk boykot af Iran gældende for alle amerikanske virksomheder. Japan og Tyskland blev herefter de vigtigste handelspartnere. I 2005 var det Japan og Kina. Iran meddelte i 2006, at det lykkedes at berige uran til energiformål. Dette skridt kan udløse internationale sanktioner. Danmarks eksport til Iran var i 2005 på 1.266 millioner kroner, mens importen deraf udgjorde 79 millioner kroner. Irans sociale forhold. Til trods for den islamiske revolution, som et af sine idealer havde at skabe større lighed mellem samfundets forskellige grupper, er de sociale og økonomiske skel stadig mindst lige så store som i shariaens tid. Et generelt socialt sikkerhedsnet eksisterer ikke, og ansvaret for de svageste ligger først og fremmest hos familien. De generelle økonomiske fremskridt i 1990'erne er blevet undergravet af høj inflation, og ifølge iranske skøn lever ca. 20% af befolkningen under fattigdomsgrænsen.